af YouTube. Det her er del 3 af min blog, og ja, som I kan se, jeg har kæp på, fordi jeg leder lyst. Og så må jeg lige sige til jer, jeg klipper også, når vi lige er kommet hjem, for jeg har en overraskelse til jer. Men jeg tror også, jeg filmer lidt af turen, når vi kører. Det ser vi til. Men jeg sidder bare her til video. Nu har I chancen for at kunne se min lille søster, som der faktisk også er en del af YouTube-filmen. Kom her. Ja, hun kommer med videoer i fremtiden. Men nu siger oh yeah! Så Simon med hjemme i huset. Jeg er godt nok hjemme hos min mormor, men det var overraskelsen. Gangster. Der kommer en video her i morgen. Jeg ved ikke lige, hvad det skal være for en. Men see you later.